Hvordan det var at køre 24 timers løbet. Det var helt vildt hårdt, men det var også virkelig sjovt. Jeg glæder mig helt vildt meget til at gøre det igen. Det gør jeg. Det bliver en fed ting. Man holder sig vågen og koncentreret ved at spise rugbrødsmad med ost på. Man drikker ikke energidrik, fordi så skal man hele tiden på toilet, og så går det galt. Rugbrødsmad er vejen frem, hvis man skal holde sig vågen hele nat. Helt sikkert. Det er i hvert fald vores erfaring. Altså selvom det måske kan lyde lidt fjollet umiddelbart, når man hører det første gang, at man sidder og spiller et computerspil, så skal man stadig have styr på teknikken bag et køreskift. Så det kræver en masse øvelse foran skærmen, eller bag ved skærmen, så at sige, bag ved tæppet, ikke? At kunne gøre det helt perfekt. Det er ikke bare at spille computerspil. Man skal øve sig på mange ting, ikke bare at køre, men alt muligt andet også. I det er både at køre på Team HK Racing, som skal deltages på selve dagen, og medarrangør af selve eventet, så spiller jeg lidt på 2 fløjter. Og det er hårdt, men det er også fedt, og det er stadig sjovt. Jeg glæder mig rigtig meget. Det gør jeg. Til begge dele.